Hvordan synes I, landsholdet har klaret sig ved EM indtil videre? Altså, jeg synes, de har klaret sig rigtig godt. Jeg synes, de har klaret sig meget godt. De har spillet noget god håndbold, og så var det lidt andet kamp i går. Og så mod Montenegro, der var det ikke helt godt. Jeg synes, de har klaret sig fint, men det er en dårlig rytme, de kom ind i til sidst. De har klaret sig lidt bedre. Jeg synes, at de har klaret sig over alt forventning. Jeg synes, de har klaret sig rigtig godt. Også lige fra den sidste kamp her mod Norge, der synes jeg godt, de kunne spille lidt bedre. Ja, hvad det hedder? I går var ikke så godt, men ellers har de klaret sig godt. Der står på vejen mod guld. Håndboldhallen er fuld. Så kommer Jeppers på vejen mod guld. Vi finder vejen, vi finder troen. Hvem synes du har været den bedste dansker? Jeg tror det er Karin Mortensen. Karin Mortensen. Jeg synes, Karin Mortensen har været god. Jeg har Møller har i hvert fald spillet rigtig godt i forsvar. Eller i angrebet. Og så Melgaard i forsvar har styret det alt for.